Hvor længe skal man sidde med den varme ting her på? Ja, det kan jeg så selv. Ja, indtil den ikke er varm mere. Det er lidt forskelligt. Nogle bruger mere, nogle bruger mindre. Det er sådan svingende. Nogle bruger 3 håndklæder, nogle bruger 2. Det er lidt en intern filosofi fra barber til barber. I Rom, hvor jeg kommer en del og barberer nede, der bruger de større håndklæder, hvor de egentlig krydser over og ligger foran øjnene. Det kan de godt lide. Der er ikke nogen regler. Reglen er jo bare, at man skal få skægget blødgjort og huden parat til at tage imod skæret, når det kommer. Jeg kan så bedre lide den anden version, hvor man ikke har ansigtet lukket af, og det er noget med at gøre. Mange af dem, jeg egentlig barberer, de gør det jo i samme moment, som de også bliver klippet. Og det betyder, at alt det der hår og ting, der ryger rundt op, og vi bliver vådt på høj pandehår, og det er jeg ikke interesseret i. Okay. Så er det mere derfor. Det eneste tidspunkt, hvor jeg endelig har håndklædet foran øjnene, det er, når jeg laver skægklipninger. Ja. Men det der med at barbere, det er jo ikke noget, man kan uddanne sig til. Nej. Barbering er en gammeldags mesterlæreordning, hvor man skal finde en barber, som har lyst til at give den viden videre. Det der er problemet i Danmark, det er, at vi bliver færre og færre af dem. Og det vil sige, at det er meget svært at egentlig få det. Min fordel er at arbejde inde på frisørskolen og have undervist i det her. Og har så en af de gamle barberer derinde, som har lært mig det. Og det kan man så sige, det er jo så min fordel i dag. Men man bliver aldrig færdig som barber. Man kan kun blive bedre. Okay. Men hvor mange er der tilbage i Danmark, der barberer på den her old-fashioned way? Det ved jeg faktisk ikke. De er her, men det er ikke mange. Nej. Men her i området er der kun dig, ikke? Hvad jeg ved, ja. Ja. Der er lidt forskel på måden, man barberer på. Nu bruger jeg jo meget det, der hedder en 14-strøgsbarbering, som er en gammel britisk måde at barbere på. Hvad kaldte du det? 14-strøgsbarbering? Ja, i gamle dage, der havde undervist man faktisk sine elever i at dele ansigtet op i 14 dele. Så egentlig burde man kunne, og det kan man se fra gamle western, især i USA, hvordan man hurtigt var inde med barberen og kom ud og helt clean. Det er med motivationer i dag, men 14-strøgsbarbering er en gammel britisk måde at gøre det på, og det man i realiteten bruger i det meste af Nordvest-Europa. Hvor når du kommer længere ned, og faktisk går lidt længere ned i sydlige Italien, Sicilien, så arbejder man lidt mere ud fra en arabisk måde at barbere på. Mere end en britisk måde. Det er en lidt anderledes form, lidt hårdere form, men er nogle meget dygtige barberer dernede også. Og det er mere kvæg af, at det barberfaget er i den arabiske verden. Den er ikke forsvundet, som den er her, da man stadig har opdelt køn i frisørerne. Okay. Det vil sige, at det er meget normalt i den arabiske verden, at man stadigvæk barberer. Ja. Og kommer stadig hos sin barber. Barberens formål er jo altså for gamle dage noget helt andet. Altså, nu var jeg inde og se noget, der hedder Gentleman's Journal, som er en engelsk hjemmeside, som fortæller lidt om, hvordan er man en gentleman. Ja. Og der er 3 eller 5 ting must have for en mand. Det allerførste, man must have, det er sin barber. Ikke en hairdresser, ikke en salon, hvor man bliver klippet, men en barber. Og det er der mange grunde til, at de gerne vil have. Det beskriver de blandt andet i den her reportage, at barberen er et sted, hvor man kan komme ind og sige alt. Lige fra ens kone er irriterende til alt muligt andet, og den bliver der. Og det er jo en del af det gentleman, jeg egentlig ønsker at være her. Fordi jeg ønsker egentlig at have gentleman-delen. Jeg synes, det er en super fed del, som på mange måder er forsvundet fra vores hverdag, som jeg gerne vil give det tilbage. Okay. Og det vil sige, hvis jeg gjorde det hurtigt, er der sådan noget gentleman i det? Nej, det er der ikke. Så er det bare et usability-produkt, man får. Ja. Og det er ligesom ikke rigtig det, jeg ønsker. Så der er også noget socialt i at gå til barberen? Der er noget socialt i at gå til barberen. Det burde være barberens opgave at være social også. Og det var det i gamle dage. Der var ikke nogen mænd, som gik til deres barber, der kunne finde på at gå et andet sted hen. Ikke i 100 år, ikke i gamle dage. Og barberen vidste jo rigtig meget om det. Ja. Og det er egentlig meget sjovt, når man kigger tilbage i historien, ligesom hvordan det var i barbertiden. Egentlig var barberen ikke specielt dyre. Til gengæld ville de gerne have, at man kom ofte. Og det er jo en lidt anden filosofi i dag, hvor man egentlig er lidt mere oppe i pris, men ønsker egentlig også, at folk ikke kommer så ofte. Så det er en lidt anden måde at gøre det på, hvilket egentlig tilpasser mænd meget bedre end kvinder. Det der med, at man kommer ofte til frisøren, og man ikke skal ligesom, bruge sin tid på sit hår. Det fungerer altid. Og så have den fritime eller halve time, det nu tager at gå til barberen. Ikke? Ja. Gamle dage var barbererne også et fag, som var meget socialt ansvarligt. Det vil sige, at dem, de mange gange tog lærer, var typisk drengebørn, der havde det lidt svært. Dem ville man gerne tage lærer, medmindre det kom fra lige linje fra familien. Okay. Så det var ikke bare at blive barberet, det er også et spørgsmål om, at du var den rigtige. Og man tog en del ind. I helt gamle dage, helt tilbage fra hvor Sundtolden var det, der var det faktisk meget velhavende mænd.
der var barberer. Og det var det, fordi de havde lige linje til dem, der havde penge. Dengang kunne man ikke barbere sig selv. Der havde man ikke fundet ud af barberbladet. Så der måtte man altså ind og besøge barberen. Og det gjorde, at du kunne distancere dig dengang fra at virke, altså at vise, at du er velhavende. Så man kan egentlig sige, at det at kunne gå til barberen i gamle dage, det var lidt ligesom at købe BMW. Det var en måde, man kunne vise omverdenen på, at man faktisk havde relativt mange penge. Okay. Og hvilket gjorde også, at barberen jo så var gode venner med kunden, som havde penge. Så derfor var barberen faktisk et relativt rigt fag. Indtil barberbladet kom i 30-40'erne, og hvor barberfaget så ligesom havde problemer. Okay. Det lyder som om, du har sat dig sådan rimelig godt ind i tingene. Jamen, jeg kan ikke stå barber uden som en. Nej. Så det er jo en del af at være barber. Ja. Hvis vi alle sammen lavede ting, vi ikke satte os ind i, så var det jo en kunstig verden. Ja. Men du underviser i det også, siger du? Ja. Ja. Og der findes et hav forskellige måder at gøre det på. Der findes forskellige knive. Det er en smagssag og en ideologi. Ja. Som man bliver nødt til at prøve nogle forskellige ting. Altså jeg har for det første 3 forskellige knive, alt efter hvad det er, jeg skal barbere, og hvor jeg skal barbere, og hvem jeg skal barbere. Men har været rigtig mange knive igennem for at finde nogen. Ja. For at finde nogen, der passede til mig. Ja. Så kniven er også et værktøj, og der er jo ikke nogen producenter af knive i Danmark. Okay. Altså det er dødt for lang tid siden, så det betyder, at når man gerne vil i gang med barbere, allerede der kommer du til kort, hvis du ikke kender en barber, der kan hjælpe med at sige, hvor har du fået den kniv fra, hvor får jeg den fra? Fordi du kan komme igennem mange knive, som på en eller anden måde ikke er særlig bevendte. Okay. Indtil man finder det, der passer til en selv. Ikke? Ja. Og den kniv, jeg kører med lige nu, det er en italiensk kniv, som er lavet i Napoli. Og den er lavet i 1930 og ikke ændret siden. Okay. Den passer godt til det, jeg laver lige nu her. Hvor senere, når jeg kommer på anden omgang og får renset lidt af, så tager jeg en anden kniv. Den er faktisk fra Tyrkiet. Og har en lidt mere lineær gang til den måde, man barberer på, så man kan huske det. Og grunden til at gøre det er fordi du har skæg, Henrik. Så for at lave dine linjer så flotte som muligt, bliver jeg nødt til at kunne vide, hvor mit blad går. Og der er den anden lidt mere blottet blad, så jeg kan se, hvor jeg hen er. Okay. Så det er forskellige måder og forskellige ting, man gør. Og hvis du spørger en anden barber, så har de en helt anden mening om det, end jeg har. Ja. Altså, og det er det, der gør faget fantastisk. Det er, at vi må ikke, og det siger jeg stadigvæk, og det er sådan set lige meget, om vi snakker om barberfaget, vi snakker generelt frisørfaget. Det der med at standardisere ting, der er ikke nogen mennesker, jeg kender, der er ikke en eneste af mine kunder, der er standard. De alle sammen har hver deres ting. Mennesket er ikke standard. Nej. Man finder ud af, når man starter med barber, at hud og hår og ansigtsformer er meget individuelle. Du kan ikke køre alle over en kniv, som man kan sige sådan. Alle over en kniv? Nej, det kan man ikke. Du bliver simpelthen nødt til at finde ud af, hvad du har med at gøre. Ikke også? Jo. Jeg er lidt mere stille, fordi det er lige... Ja. Det er et af de svære spots. Det er også et relativt råt fag, barberfaget. Det er der heller ikke så mange, der gør, ved, når de går i gang med den. Jeg har ikke nu prøvet at barbere en, hvor der ikke altid er blod involveret. Det skal man også være parat til. Okay. ikke det med, at man bløder som sådan, men er der en talknop, så hopper den her udenom. Så tager den talknop, og så vil der jo være blod. Ja. Inden for barberfaget, der siger man, at hvis man kan barbere, og man kan fjerne den blødning, der er med vand, altså koldt vand, så er det en fair barbering. Okay. Så det kolde vand skal kunne lugte. Hvis man stadig bløder efter det kolde vand, så har man været lidt for dyb. Ja. Og det kommer man også til. Sådan er det. Ja. Men hvis det bare var skide nemt, så havde alle gjort det. Ja. Men du sagde, at det klientel har ændret sig fra typisk at være kvinder til både at være kvinder og mænd, og flere mænd i dag? Ja, altså gamle dage, før jeg kom herned og startede barberlinjen, der havde 97% kvinder, 3% mænd. I dag vil jeg sige, det er 60% kvinder og 40% mænd. Det, der er lidt sjovt, det er den aldersbetegning, der er på egentlig at gøre en barbering. Hvad er det for nogle mænd? Fordi det er jo ikke bare mænd. Og det er egentlig splittet lidt i 2 halvdele, synes jeg. Enten så er der nogen, der kan huske det fra deres far, og det vil sige, at vi er oppe i en alder, der måske er en lille smule ældre end mig. Eller også så er de lidt yngre og har set det i Mad Men, på Ramos og alle de andre steder. Ja. Og det er egentlig lidt sjovt, at det bliver splittet på den måde. Men det er altså sådan der. Så du kører 2 gange? Altid 2 gange. Okay.
Første gang, nu er du ikke så langskægget, første gang kan jeg også godt finde på at fjerne overskydende, så jeg ikke skal stå og tage meget langt væk. Og det, altså, hvis man har meget lang skæg, som du for eksempel har på din hageregion, hvis jeg starter med at barbere det her, så er der ikke kommet varme ind til din hud. Okay. Og det vil sige, så vil jeg i realiteten gøre din hud mere sensibel. Så hvis man skal fjerne et hipsterskæg, så vil jeg typisk fjerne skægget så vidt som muligt først. Ja. Sådan så jeg kan få de varme håndklæder ind i huden. Ja. Men der er meget stor forskel. Altså, jeg har været rundt i hele verden for at finde de produkter, som passer til mig i forhold til kvaliteten og hvor meget tør de ud. Jeg har faktisk fundet noget helt fra Aleppo i Syrien, for at se, hvad laver de der. De er stor leverandør af papir, sæber og badgerhår og alt muligt andet til den arabiske verden. Jeg har været i Italien en del gange for at se, hvad gør italienerne. England mange gange. Jeg har Frankrig. Og de alle sammen har forskellige måder og forskellige sæber og forskellige holdninger til, hvordan og hvorledes og hvad det er for nogen, det skal være. Ja. Så man kan sige, at sæbe er jo heller ikke bare sæbe. Nej. Jeg har prøvet sæbe, hvor jeg puttede det på, og inden jeg kom tilbage, så er det væk. Altså det er så ikke så god en sæbe. Nej. Nogen kan godt finde på at gå imod håret. Jeg gør det sjældent. Derfor kører man altid 2 gange. For første gang kører du med håret, for at se, at din blodkar giver sig. Hvis du bliver meget rød, når jeg går med håret, så skal jeg ikke gå imod håret. Okay. Så det er egentlig også lidt at se, hvad er din hud for en størrelse. Ikke? Ja. Se, du har nogle steder, hvor det er en lille smule sværere. Ja. Men derfor er det faktisk, man gør det. Men man kan godt gå imod. Det jeg gør nu, det er, at jeg går diagonalt. Ja. I forhold til første gang? I forhold til første gang, ja. Ja. Det er jo klart, at hvis man går mod hårene, vil du umiddelbart få en meget tættere barbering. Ja. Men du har også større risiko for, at når det hår går ud igen, Henrik, at du får indgroet hår og alle mulige ting. Okay. Så man skal være helt sikker på, hvad det er, at man gør, når man går imod håret. Og du skal i hvert fald være helt sikker på, at manden er klar til det. Ja. Og at huden er klar til det. Ja. Men apropos produkter, der er noget med, at du påtænker at starte din egen frisørserie. Det kunne være, at jeg ikke frisørserie, men jeg barberer. Barberserie? Frisørserie er der sgu masser af. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at prøve det andet. Hvorfor ikke? Altså, man kan jo sige, at dem, der laver det i dag, om de så fra Aleppo eller de fra Italien, de har jo gjort det, fordi de manglede et eller andet. Ja. Så jeg har det sådan lidt, så hvis de kan, så mener jeg faktisk, at man kan alt det, man vil. Det kunne være rigtig sjovt at se, om det kunne lykkes. Ja. Selvom man må sige, at det er jo til et begrænset marked. Det må man sige, det er. Ja. Men jeg vil så stadigvæk sige, at når du først har prøvet det en gang, så er begrænsningen ikke så meget mere. Okay. Så er du færdig med sensitive gel og hvad der ellers findes af ting på markedet, som bund og grund ikke rigtig performer, men som sikkert er billigt at producere. Ja. Men du har tænkt at lave en serie, som selvfølgelig vil kunne bruges her i salon og andre barberer, men også af folk, der barberer sig selv derhjemme. Min allerstørste task i alt, hvad jeg laver her, det er at lære dig at barbere dig ordentligt. Ja. Det er ikke så vigtigt, hvordan jeg barberer. Det er vigtigt, hvordan du barberer. Ja. Det er samme med det, når jeg er med hår at gøre. Det vigtige er ikke, hvordan du ser ud, når du går i salon. Det vigtige er, hvordan du ser ud, når du går i salon. Okay. Hvis du håndværker, går du altså ikke op i det smart den ene dag, du er i frisøren. Hvis du håndværker, går du op i det smart, og det fungerer, når du selv ordner det. Ja, okay. Ja, det lyder meget fornuftigt. Og dem er der sgu ikke så mange af tilbage. Nej. De fleste kunder, jeg kender, siger, jeg er måske bare ikke så god til at sætte håret. Ja, eller også bare være for dårlig en håndværker. Ja. Og det er jo bare på frisørdelen, men der er jo også en masse del på barberdelen, hvor det er det samme. Så jeg vil jo gerne kunne give mine kunder den oplevelse, som det er at være her. Og der må man sige, der går man bare alt for meget dag på kompromis på den eneste vare, der er den vigtigste, vi har i livet. Det er tid. Ja. Alting skal gå så hurtigt. I stedet for at tænke, hvad er det, jeg vil bruge min tid på. Ja. Det jeg gør nu, det er, at jeg så tager et koldt håndklæde for at lukke de der små, hvor du har haft talknupper. For at lukke dem igen, så de ikke bløder. Udover det, så lukker jeg porerne i huden. Nu kan man sige, normalt vil jeg jo ikke snakke så meget, som vi gør. Nej. Normalt vil jeg jo gerne have, at du slapper af og nyder den her seance, ikke også? Mere end jeg vil snakke så meget.
Men det er også meget forskelligt. Nogle vil jo gerne snakke, det er jo også barberens task. Hvis folk sætter sig ned og holder deres bøtte, så kan jeg også lige så godt bare holde med bøtte. Nogle vil snakke, nogle vil ikke snakke, nogle vil bare sidde og slappe af, og det er jo fint. Men den dag du stopper, går salongen så her i arv til din søn? Er han interesseret i at... På nuværende tidspunkt vil han gerne. Ja. Men han går i 8. klasse, og jeg kender børn og unge mennesker, så vælger noget andet. Det er også fint nok. Det, der er vigtigt, er ikke, at han bliver barber. Det, der er vigtigt, det er, at han bliver noget, han vil blive mester til. Ja. Så jeg er sådan set lidt... Altså, selvfølgelig er det fint, hvis han vil være det her, men så kan han bare love, at han gør sig umage. Ja. Og det er egentlig det, jeg siger til alle mine børn. Jeg blander mig egentlig ikke så meget, hvad de skal have, men de skal bare love mig, at de bliver den bedste, eller prøve at blive den bedste til det, de laver. Så, men det ville være sjovt. Ja. Det kunne være sjovt at holde faget i live, og også være barber, selvom at det ikke er moderne. Også være barber, selvom kunderne ikke er til det lige nu og her. Ja. Så synes jeg, det er en vigtig faktor at holde ved lige. Ja. Er du en meget ambitiøs person? Det lyder som om, du går meget op i det, du laver. Og... Jeg har 2 ting, og det siger jeg også til mine børn, siger til alle. Enten så rører jeg ved det og gør det godt, eller også lad være at røre ved det overhovedet. Der er ikke nogen, der har brug for folk, der gør det halvt. Nej. Om det er ambitiøst, det ved jeg ikke. Jeg synes, det er en pligt. Hvis du spørger mig. Ja. Også fordi man bruger på en eller anden måde den samme tid. Altså, jeg kommer ikke hurtigt hjem af at sløse. Nej. Overhovedet, vel? Ja, det her, det kan man sgu ikke stå og gøre hjemme foran spejlet selv. Det kan man ikke, nej. Men du kan heller ikke få den varme fornemmelse, nej, og det er yderst behageligt at bebedre. Ja. Som jeg havde en af de første kunder, som jeg havde efter jeg ligesom var begyndt, så siger han, det her, det tror jeg er det mest vanedannende, jeg nogensinde har prøvet. Og det giver nok et billede af, hvad det er. Ja. Men igen, altså, nu er det sådan, vi er mænd et eller andet sted, og vi skal barberes, fordi det er det, vi er. Hvorfor så ikke prøve at gøre det ordentligt? Ja. Alt det andet nytter jo ikke noget. Det er jo for åndssvagt. Ja, det er jo rigtig spild af tid. Det er det. Hvis du vidste, hvor meget man livet spilder tid. Nu har jeg lige nogle dots, for du har haft nogle talknopper. Ja. Dem lukker jeg, det gør jeg med alum. Ja. Alum er en saltsten, som findes blandt andet i Sverige. Det er en natursten, og det den gør, det er, at den lukker de små kapillærer, så du mærker en lille smule sting. Ja. Ikke noget som... Hvad er det, en sten, siger du? Ja. Okay. Hvordan var følelsen? Det var fint, det var fedt. Det var godt. Så jeg er simpelthen glatbarberet som en... Jeg kunne godt gøre det tættere, hvis jeg går imod, men som sagt, det valgte jeg ikke at gøre. Ja. Ja, smukt. Ja, de mænd, der kommer her for at blive barberet, er det typisk faste kunder, eller er det en blanding af faste og løse? Det er meget blandet. Ja. Det er meget blandet. Nogle faste, og nogle kommer her, fordi at de har en kvinde, der synes, at det skal de prøve gavekort. Det er der rigtig mange, der gør, så det er også meget der, den er. Ja. Og det er fint for mig, altså at give dem en oplevelse. Det vigtigste for mig er feedback. Ja. Det vigtigste for mig, det er, hvad manden synes. Skide være med de der 370 kroner som sådan. Mere, at manden synes, at det er en fantastisk oplevelse. Ja. Det er jo det, der gør mig bedre. Nede på Sundsholmsmarkedet var det, der barberede jeg en mand. Jeg havde faktisk ikke flere tider med. Og så siger han, at han blev altid barberet, når han tog på ferie. Og han blev altid barberet, når han tog hjem fra ferie. Ja. Og han har boet inde i København og blevet barberet inde i København. Men det havde været skidt. Og så skulle han så hjem i morgen, han boede i Ringsted. Og så spørger han, om jeg vil barbere ham. Så siger han, det vil jeg gerne. På en betingelse. At du giver mig den skinbare sandhed om din følelse. Ja, men det kunne han godt, at han havde været barberet i Tyrkiet og Italien. Det her, det er en key-kunde for mig, for han fortæller mig rent faktisk, hvor langt jeg er kontra mine konkurrenter i Italien, i Istanbul, hvor han var. Han havde faktisk sagt, hvad er den bedste bil, du har haft? Det var faktisk en 16-årig dreng i Alanya.
Okay. Og det er ret sjovt at se, men han startede også at lære, da han var 9 år. Ja. Det er for at sætte lidt forskellen her. Det gør man ikke i Danmark. Nej. Men da jeg er færdig med at barbere ham her, så er det vigtigste for mig var ikke 370 kroner i den sammenhæng. Det var hans mening. Ja, for at sige, er jeg i det niveau, som jeg egentlig ønsker at være? Ikke? Ja. Var du så det? Det synes han. Han synes, det har været fantastisk, og det var meget, meget tæt op af en 16-årig tyrkisk dreng, som han har prøvet, som var den bedste. Og det er for mig mere end 370 kroner. Ja. Lige den der sammenhæng er det i hvert fald. Det var fantastisk. Jeg synes også, det har været en god oplevelse, en rigtig god oplevelse. Ja. Tak for barberingen. Ja, selv tak.